sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave et Prag Berlin haul, som min mor og far har givet mig, fordi at de havde 12-års bryllupsdag. Så ja, lad os bare starte med det her spejl. Som sagt, ja, det spejl, så er der ægte diamanter i. Jeg er rigtig glad for det. Rigtig glad for det. Så har jeg fået sådan en her æske. Sommerfugl æske-agtig, med også ægte diamanter. Og så har jeg fået et par øreringe. Og også ægte diamanter. Stjerne. Også ægte diamanter. Det var det for mit Prag og Berlin haul. Og ja, jeg håber, at I kunne lide det. Fordi, ja, jeg håber, at I kunne lide mit Prag og Berlin haul. Så vi ses. Mwah.